Trump så faren på hjemmebane og udsendte en ødelæggende advarsel, mens pressen forsøgte at reducere det hele til endnu en hård bemærkning imod ham. Den 25. maj 2026 står USA's præsident i centrum af en krise, der kombinerer indenlandsk sikkerhed og international pres. Lørdag åbnede en 21-årig mand, identificeret som Nazir Best, ild nær en kontrolpost for Secret Service i nærheden af 17. Gade og Pennsylvania Avenue i Washington. Mens Trump var inde i Det Hvide Hus, blev den mistænkte dræbt, en fodgænger blev såret, og ingen agenter blev ramt. Der var faktisk skyderi tæt på den mest beskyttede bygning i det amerikanske magtapparat. Justitsministeriet brugte stadig denne episode til at bede domstolen om at godkende projektet for at styrke sikkerheden ved Det Hvide Hus og henviste til nødvendigheden af bedre at beskytte præsidentkomplekset. Samtidig advarede Trump om, at han ikke har travlt med at indgå en svag aftale med Iran, og at den amerikanske blokade fortsætter, indtil der findes en bekræftet aftale. Fordi diplomati kun virker, når fjenden ved, at magtanvendelse stadig er en mulighed. Hvad så Trump, før medierne indrømmede det? Hvorfor vil de gøre advarslen til en skandale og skjule den reelle risiko? Hvordan kan denne advarsel ændre spillet mod Iran? Jeg fortæller dig alt om lidt, men først vil du gerne abonnere på kanalen for at holde dig godt informeret. Informationer i realtid, i den bedste journalistiske kvalitet nogensinde set, med troværdighed som standard. Milton Alves Global. Sagen begyndte lørdag den 23. maj 2026 nær 17. Gade og Pennsylvania Avenue i Washington. En 21-årig mand, identificeret som Nazir Best, nærmede sig et kontrolpunkt for Secret Service, tog en pistol op af en taske og åbnede ild mod agenterne. Agenterne reagerede. Den mistænkte døde, en fodgænger blev såret, og ingen Secret Service-officerer blev ramt. Trump var i Det Hvide Hus på det tidspunkt og blev ikke såret. Det Hvide Hus blev midlertidigt lukket ned. Journalister og ansatte måtte søge dækning, og episoden viste, at præsidentens sikkerhed igen blev sat på prøve, det mest følsomme sted i amerikansk politik. Før den politiske reaktion kom der en alvorlig sikkerhedsbrist, hvor den mistænkte kom tæt på præsidentens område og tvang Secret Service til at reagere øjeblikkeligt. Nyhedsudsendelsen rapporterede også, at Best allerede var kendt af Secret Service fra tidligere episoder i nærheden af Det Hvide Hus. Det giver sagen en anden vægt, fordi vi ikke taler om en almindelig forskrækkelse på en tilfældig gade. Vi taler om gentagne advarsler mod den struktur, der beskytter USA's præsident. Trump svarede med fokus på sikkerhed, struktur og afskrækkelse. Efter angrebet fortsatte han med at forsvare opførelsen af en sikker sal i Det Hvide Hus-komplekset, et projekt, der står over for en juridisk kamp. Justitsministeriet bad også retten om at ophæve en midlertidig retskendelse mod byggeriet og henviste til skyderiet som bevis på, at sikkerheden skal styrkes. Pressen forsøger at fremstille projektet som forfængelighed, men regeringen bruger sagen til at understrege, at præsidentiel sikkerhed ikke er pynt. Når et angreb sker tæt på det sted, hvor præsidenten arbejder, bliver det tydeligt i debatten, hvem der ønsker at styrke beskyttelsen, og hvem der foretrækker at fortsætte med at behandle den reelle risiko som en æstetisk diskussion. Trumps ødelæggende advarsel dukkede også op på den internationale scene, især mod Iran. I et opslag på Truth Social den 25. maj sagde Trump, at forhandlingerne med den islamiske republik Iran skrider frem, men han stillede et klart krav. Enten bliver det en stor aftale for alle, eller også bliver der ingen aftale. Han advarede om, at hvis regimet ikke accepterer en seriøs løsning, kan situationen vende tilbage til slagmarken med endnu større og kraftigere ildkamp end før. Denne sætning blev til en overskrift, fordi pressen foretrækker det chokerende ordvalg, men den politiske logik er enkel. Trump siger, at diplomati kun virker, hvis fjenden forstår, at alternativet er værre. Marco Rubio påpegede, at der var et solidt grundlag på bordet for at åbne strædet og gå videre med en nuklear forhandling med en fastsat tidsramme. Trump advarede samtidig om, at han ikke har travlt med at underskrive noget dokument bare for at få taget et pænt billede. Beskeden er, at den amerikanske blokade fortsætter, indtil aftalen er underskrevet, certificeret og respekteret. Forskellen mellem Trump og den gamle politik viser sig netop på dette punkt. Det gamle manuskript fra Washington accepterede lange samtaler, vage løfter, diplomatiske møder og derefter en ny runde af iranske provokationer.
Trump lægger omkostningerne på bordet, før han underskriver. Han indgår ikke aftaler bare for at redde ansigt. Han bruger amerikansk magt som en garanti for, at forhandlingen ikke bliver til teater. Venstrefløjen kalder det en trussel. Højrefløjens bagland forstår det som en advarsel. Fred uden magt bliver til en invitation til afpresning, og en aftale uden konsekvenser bliver en belønning til et regime, der kun respekterer pres. Advarslen afslører også isolationen af dem, der forsøger at fremstille Trump som uansvarlig. I Mellemøsten ved selv allierede og regionale modstandere, at en svag aftale med Iran kan blive et problem for Israel, for Golfens monarkier, for energihandlen og for sikkerheden på søvejene. Selv Yair Lapid, lederen af den israelske opposition, kritiserede muligheden for en dårlig aftale og sagde, at det ville være negativt for Israel, for regionen og for iranerne selv. Selvom han kommer fra en politisk fløj, der er langt fra Trump, afslører kritikken, at frygten for en svag indrømmelse til Iran ikke er en opfindelse fra en konservativ kommentator eller parlamentariker. Trump forsøger at udvide spillet med Abraham-aftalen. Kritikken er rettet mod spillet med Abraham-aftalen. Han ønsker, at flere nationer i Mellemøsten anerkender Israel og indgår i en regional arkitektur for en ny politik, der skal modvirke ekstremisme. Bevægelsen er et svar på vold. I 2020, da Israel normaliserede forholdet til nationer som de Forenede Arabiske Emirater og Bahrain under Trump-regeringen. Nu presser Trump på for, at andre nationer som Saudi-Arabien, Katar, Pakistan, Tyrkiet, Egypten og Jordan bliver skubbet ind i denne logik om normalisering. Tolkningen er klar. Hvis Iran vil ud af isolationen, skal de stoppe med at opføre sig som et centrum for ustabilitet og acceptere en region, hvor Israel ikke vil blive slettet fra kortet. Den historiske kendsgerning hjælper med at forstå manøvren. I 2020 betragtede mange mennesker Abraham-aftalerne som umulige, propaganda eller en symbolsk gestus. Virkeligheden viste, at Trump formåede at bryde en gammel diplomatisk barriere og få arabiske nationer til at underskrive normalisering med Israel, uden at vente på en endelig løsning på alle regionens konflikter. Det var Trumps metodes kendetegn. Skære udenom snakken, skabe incitamenter, lægge pres og tvinge ledere til at vælge mellem økonomisk fremgang eller politisk isolation. Nu forsøger han at anvende den samme logik, netop som Iran søger en udvej fra en krise, som Iran selv var med til at antænde. Sammenligningen med andre nationer forstærker kontrasten. Israel arbejder ud fra ideen om øjeblikkelig overlevelse, fordi de ved, at et nukleart Iran vil ændre det militære magtforhold i regionen. Golfnationerne fokuserer på olie, havne, investeringer og intern sikkerhed. Tyrkiet forsøger at bevare sin egen indflydelse. Egypten og Jordan bekymrer sig om stabilitet ved grænserne og konsekvenserne af en langvarig krig. Trump ser på alle disse interesser og forsøger at samle en større aftale uden at give Iran præmien ved at fremstå som offer. Inden for USA mødes skyderiet nær Det Hvide Hus og talen om Iran på det samme politiske punkt: sikkerhed. Præsidentens sikkerhed, territoriets sikkerhed, allieredes sikkerhed og sikkerheden for USA's position i verden. Secret Service måtte reagere i Washington, og Justitsministeriet brugte sagen til at forsvare fysisk forstærkning ved Det Hvide Hus. Trump brugte forhandlingerne med Teheran til at advare om, at en aftale uden styrke ikke holder. Disse fakta hænger sammen, fordi de viser et præsidentskab omgivet af forskellige trusler. Men med samme logik handler det om at opdage risikoen, før den bliver til en katastrofe. Og nu, mens pressen forsøger at angribe tonen, arbejder Det Hvide Hus på at vise, at problemet ikke er, at Trump taler hårdt, men at verden igen tester, hvor langt USA vil lade sig skubbe. Jeg er Milton Alves, global internationalist, og mit formål er at holde dig velinformeret med sandheden hver dag. Links til nyhederne findes i videobeskrivelsen. Giv et like til denne video, abonner på kanalen og tag et kig på kommentarerne til sidst, så du kan blive endnu mere engageret i Milton Alves global fællesskabet.